Jeg er tilbage. Den her video, den går til Benjamins pudding. Ja. Ja. Det gør jeg næsten alle mine videoer. Men jeg skal snart sove. Jeg ved, hvorfor mine læber så rummer. Det er ikke det bedste. Det er... ja, det er... Men, det er fordi jeg skal ind mod. Ja, okay. Jeg er lige på YouTube, far. Det er sgu i orden. Du er gerne med på YouTube. Jeg har nu en vasketøj. Nå. Men nu skal jeg snart i seng. Jeg skal bare se lidt YouTube. Ja, det var så lige min far, der slog en brud der. Det var der. Skal jeg slå en mere? Ja. Jeg sagde jo, han kunne slå en brud mere. Jeg har sovet tid. Du kan ikke slå en mere. See you later, alligator. Nej, jeg stiger. Jeg skal lige have sådan nogle ørebøffer i. Sådan der. Kan jeg altså høre mig? Ja, det tænker jeg. Men jeg skal lige have min dyne på. Hej alle sammen. Jeg er tilbage igen. Jeg skulle bare lige have hørebøffer på, og så min dyne på. Min fucking dyne! Fuck sker der? Nej. Men som sagt, så er jeg jo 8 år gammel. Ja. Ikke engang. Jeg er 8 år gammel. Men I må have, som det ser ud. Her det er rigtig godt. Ja, jeg